Lasse, så velkommen til Velkommen til Show, og velkommen tilbage til endnu en video på kanalen Lange og Piger. Det er endelig blevet tid til, at jeg rent faktisk laver en reparer karrieremode i FC 24. Nej, jeg har allerede gjort det her selvfølgelig, som I nok ved tidligere i FC 24, men det var på en livestream med Vejle. Nu, drenger og piger. Så gør vi det endelig med videre. Det kommer til så lang tid, drenger og piger. Det kommer til at blive en lang video. Kan den ramme en time? Jeg ved det ikke, men det kan i hvert fald blive rigtig lang. Så find popcorn frem, chips, Pepsi, slik, whatever. Find eller hvad hedder det, snotter frem, fordi drenger og piger, det kommer til at blive en lidt længere. Så lad os bare komme i gang, drenger og piger. Det her, det er reglerne for en reparer karrieremode. Og ja. Alright, drenger og piger, så er vi simpelthen tilbage med endnu en reparer karrieremode. Og det her, det er altså alt, I skal huske på, inden vi går i gang. Så drenger og piger, i reparer karrieremode, der er der altså et mål, og et mål kun. Og det er ret simpelt. Alt vi skal, er bare at vinde Champions League. Ligesom alle andre reparer karrieremodes, jeg har lavet, så er der altså et par regler for at vinde Champions League. Og den første, det er, at alle kampe, de skal simuleres igennem alle sæsoner. Champions League-finalen, den spiller vi selvfølgelig. Regel nummer 2, drenger og piger, det er måske ikke så meget en regel, det er måske mere noget, bare skulle huske på. Det er altså, at transfers kan være så urealistiske som overhovedet muligt. Så hvis jeg vil sende Haaland til United, jamen så sender jeg Haaland til United. Og så til allersidst, drenger og piger, der er altså ingen finansielle boost. Jeg giver ikke mig selv ekstra penge, samtidig køber vi loose negotiations strictly for at gøre det så nemt for mig som muligt at købe spillere. Så hvad, det var plads, drenger og piger, så der er ikke så meget at sige, men lad os bare komme i gang. Det her, det er holdet, vi har gået godt med, og ja. Det er lort. Nå, bare roligt, drenger og piger. Hvis jeg bliver fyret, så kan jeg altid bruge Cheat Engine. Og det er lidt derfor, at jeg ikke rigtig optaget den for nu. Det er fordi, jeg ventede til Cheat Engine udkom, fordi at jeg optog den i starten af FC 24, og jeg blev fyret, og jeg tænkte, okay, GG. Okay, lad mig lige... Jeg kigger lidt i rundt på holdet, og så ser hvad jeg gør, fordi der skal i hvert fald skiftes noget ud her. Hold kæft, det holder det lort. Det er helt... Det er sindssygt dårligt, der. Ikke nok med det. Det er faktisk et forholdsvis gammelt hold. Altså Jakobsen på højre vinge. Jeg skal have en ny højre vinge, fordi Jakobsen skal ikke være højre vinge. Gert her, 31 år gammel spilmand. Gammel, hvad hedder det, Superliga spiller, 36 år gammel. Altså det er ikke et ungt hold det her, hvilket simpelthen lidt træls. Og så har Mads Stenderup, 34 år gammel. Det er ikke kønt det her, drenge og piger. Og det er derfor det godt kan blive lidt længere, fordi normalt når man starter med unge spillere, det er fint, fordi de går op i rating. Halvdelen af det hold her, hvis ikke mere, de kommer ikke til at gå længere op i rating, de allerede er, fordi de er så gamle. Vi kan først starte med at tage ham her Lindberg her og fyre ham direkte op foran, fordi han er ung. Jeg tror, hvis jeg fyrer ham. Jeg tror, vi laver op for formationen her, fordi det giver ikke rigtig mening ikke at have to angriber, fordi de er begge to unge og har et okay overall allerede nok til at få dem til at starte inden. Måske er det okay potentiale, hvem ved. Så drenge og piger, jeg tænker faktisk, at vi kører en 4-1-2-1-2. For jeg tror, det passer bedst. Ja. Og så har vi altså Lindberg og Kamli op foran. Det bliver sgu lækkert, det her. Det bliver... ja, det kommer stadig til nede, det her. Det der er godt. Det er sæbe smart. Rykker lige lidt længere frem her. Det er smart. Så har vi lige fået trukket alderen lidt ned ved at få Gert ud. Og ind i stedet for med, hvad hedder det, Kålund. Det er... Big brain. Sometimes my genius is, it's almost frightening. Alright, med det her plads, drenger og piger, så har vi altså holdet her. Og der skal helt klart noget første, ny venstre midt. Eller vinge over i stedet for smed. Og nok også ikke i stedet for spilmand. Det er faktisk, de to skal rykke ud, de to. Problemet er, han er 69 rated, han er dårlig. Han er pis. Men han er ikke den ældste. Så det kan godt være, at jeg skal måske have Gertsen ud i stedet for. Eller Stenderup. Men det hold her, det er, hold kæft hvor er de, det er lort og de gamle. Vores mest værdifulde spiller, det er alle vildt Lindberg. Vores angriber. Og han er også en klart bedste spiller. Han kommer nok også til at være her i noget tid. Men altså han er også den eneste spiller, der er over 1 million værd. Okay. Når der er PFC 24, der er vi jo så heldige med, at Mexikos landshold er med. Men at den mexicanske liga ikke er med, hvilket så betyder, at der er så hjernedød mange mexicanere på uden kontrakter. Og de er jo temmelig gode, fordi at mexicanere er ikke dårlige til fodbold. Dog, så har jeg ikke tænkt mig, at den første spiller, vi skal have ind, det er en mexicaner, men derimod en spanier. Vi har ham her, Sergio Canales her, som er... Jeg ved godt, der er nogen ting, hvorfor tager du mig ind, fordi det er jo altså, det er lidt, der er nok også, der synes, det er kedeligt, men altså prøv at høre, jeg har gjort det i al den tid, jeg har lavet, hvad hedder det, jeg kæmper uden kontrakter, det er vejen. Ellers så vil den her video bare 2 timer, og det kan vi gøre, vel? Nej, godt, super, tak. Han har en værdi på 29 millioner, så planen er at få ham ind nu, og så håbe på, at han holder sig lidt endnu. Jeg håber virkelig, at han går på pension næste år, fordi hvis jeg får ham ind nu, og han holder bare lige et år mere, hvis jeg kunne få ham solgt næste sæson, så kunne vi vitterligt opgradere hele holdet. Så derfor, drenger og piger, så er han en investering mere, end han rent faktisk kommer til at blive brugt. Så der vi går, drenger og piger. Vi gik nu fra, vores bedste spiller var en 65 rated spiller, til nu en 84 rated spiller. Okay. Skal jeg lige sige, det er lidt lidt cheat, det her, drenger og piger, men det er en investering, det er. Det er sådan top 25 bedste spiller i Superligaen. Det er sikkert spiller, der er spredt mellem Midtjylland, Brøndby og FCK. Så er der bare lige den ene der,
som bare lige er sådan en spanier, der spiller videre, og der er klart den bedste spiller i Superligaen lige pludselig. Det giver, det giver god mening. Jeg tror muligvis, det her det er den billigste spiller, jeg nogensinde har solgt i Rebecca Cameron. Martin Spilman til Kalmar FF for 110.000. Bro, jeg kunne lige så bare, altså, det er 3 ugers, hvad hedder det, løn til, til Canales. Det var lige før, det gik igennem, drenger, piger, men here we go. Diego, hedder han Lines. Diego Lines er vores nye venstre midt. Han er godt nok højre midt, men det er fordi, der ikke var nogen venstre midt, altså venstre vinger der fra Mexico eller noget af den stil. Men det er godt nok, at Diego Lines, hvor god er han? Han havde nogle ret gode stats. Han er 74 rated, hvilket simpelthen ligger. Han er godt nok ikke lige så god som Canales, men drenger piger, det der, det kan måske faktisk gøre, at vi får en okay placering. Jeg regner stadig med, at vi kommer i top 6 overhovedet, men det der, det skulle gerne kunne hjælpe lidt, fordi vores midtbane er ret god nu. Jeg mener, vi har vildt lidt Canales på den ene side, som vildt lige byttet en 60-rated ud, og nu har vi Lines, der vildt lige byttet en 68-rated ud. Så derfor, drenger og piger, vores venstre midt og højre midt nu, det ser rigtig godt ud. Og så er første transfervindue her i den første sæson af Hvidovre Reparerer Kæberton Don. Og jeg skal være det sikker, jeg er rigtig, rigtig tilfreds. Vi ligger på en 5. plads lige nu, hvilket som okay. Vi har vundet 4 kampe, og vi har tabt 3. Vi scorer flest mål, hvilket som er sindssygt. Næsten. Vi scorer næsten flest mål. FCK scorer lige 2 mål mere. Vi scorer anden flest mål sammen med AGF. Vi lukker så også næsten flest mål. Men stadigvæk, vi er ret godt kørende. Vi vinder, altså hvis jeg lige kigger på kalenderen her. Vi har slået Brøndby og Midtjylland. Vi har så tabt til AGF, Lyngby og OB. Men stadigvæk, vi slår nogle store hold, og jeg siger det bare ikke godt. Med alt sagt, måske top 6 kan lade sig gøre. Hej, drenger, vi kommer til januar måned her i vores første sæson. Lad os starte med at se, hvordan vi ligger. Vi ligger på en anden plads. Okay. Det er fint nok. Jeg skal altså sige igen, jeg er ligeglad med at komme til top 6. Det vigtigste er bare, at vi får solgt Canales og få opgraderet holdet snart. Det er lige nu main goal. Så er ligeglad, at vi er 12. pladsen eller 6. pladsen. En ting, jeg vil sige, drenger, piger, vi har allerede nærmest repareret videre, fordi i virkeligheden, der rykker i højsyn ned. De ligger lige nu dead last. Og lige nu, der gør vi ikke. Vi ligger ikke i de sidste, blandt de nederste 2. Det er faktisk Brøndby, der ligger sidst. Her i, hvad hedder det, halvvejs igennem sæsonen, hvilket som er lidt over. Så de har kun vundet 1 kamp ud af 17. Der er stadig 27 millioner værd. Vi kan ikke sælge ham. Jeg tænkte nok, at vi først skulle sælge ham til næste sæson. Jeg havde håbet, vi kunne gøre det til den her sæson, men desværre, drenger piger. Så det betyder, at jeg kommer ikke til at gøre det store. Jeg kommer nok bare til at skippe direkte ind i slutningen af sæsonen, fordi jeg kommer til at sælge ham for 29 millioner, så det giver ikke rigtig nogen mening at prøve at sælge nogle af de andre spillere til 500.000. Bare for at få lidt ekstra penge, for jeg kommer alligevel til at få næsten 30 millioner i sæson. Så derfor, så kommer jeg ikke til at skippe det her vindue. Vi er lidt ikke råd til nogen. Så derfor, så tror jeg bare, det vi gør, det er, at vi skipper hen til slutningen af sæsonen. Alright, drenger piger, vi er kommet til slutningen af sæsonen, og thank god for det, for jeg skal være lidt sige, god, der er ret mange beskeder fra mange spillere, der er utilfredse og uro i omklædningsrummet og alt muligt. Men jeg håber forhåbentlig, at vi kan få rettet op på det, så snart vi har fået solgt Canales. Ja, vi ender på vi ender faktisk på en 10. plads sammenlagt, fordi det er nedrykningsrunden, det her. Så vi ender faktisk lige præcis ikke med at rykke ned, hvilket som er rart. Men jeg kan selvfølgelig sige, at Viborg og Lyngby kan ikke rykke ned, fordi første sæson eksisterede ikke i FC 24. Men vi havde overlevet, hvis det var i virkeligheden, det her. Så derfor allerede har vi repareret videre over. Point til mig. Hvis vi kigger på det, drenger, Pierre Canales er gået 1 ned, hvilket som er lidt der lort. Vi kan se, at der er mange, der er utilfredse, og det er et problem. Jeg har en masse ting, der skal rettes op på i den nye sæson, men jeg kan ikke rigtig rette op på noget som helst, før ham her han blev solgt. Han er den eneste spiller i hele truppen, der er glad, og det er ikke kun på grund af, at han sidder på en guldmin. Han tjener virkelig mange penge lige nu i Hvidovre, mens alle andre, de tjener ikke engang en brøkdel af, hvad han tjener. Men altså, alle er sure, og vi har et lille problem faktisk. Det er ikke tit, jeg ser, at der kun er 4 spillere, der er tilfredse, og en af dem er glad, resten utilfredse. Alright, drenger, piger, nye sæson over os, og vi starter med et budget på 7 millioner. Okay, det er faktisk udmærket, taget betragtning af, at vi bare fik 7 millioner for at blive oppe i Superligaen. Men, drenger, piger, det første, der skal ske med stort SKAL, det er, at Canales skal solgte. Vi har desværre mistet 7 millioner på grund af, at han er gået ned i rating, men jeg håber, han bliver solgt så snart som muligt. Og bare for at være på den sikre side, drenger, piger, ikke meget for det. Også bare fordi, han er svært blevet 77 rated, faktisk. Men drenger og piger, bare for at være på den sikre side, så sælger jeg også Lines, bare for at få så mange penge ind som overhovedet muligt, så jeg kan opgradere den her klub. Så nu skal de sælges, og så snart de bliver solgt, så skriver jeg kontrakter med alle, så alle er glade, og så sørger jeg for at købe en helvedes masse nye spillere. Altså, det kommer til at blive det sygeste transfervindue i nogen reparerkæmmer nogensinde. Det er selvfølgelig kun, hvis de bliver solgt. Det kan godt være EA, de har lavet en, altså, det sker nogle gange, at der er en spiller, der bare ikke kan blive solgt, men nu krydser fingre for, at det ikke sker. Og Mathias Gær derude. Spurgt. Alright, drenger og piger, så sker det simpelthen. Canales er officielt solgt, og min plan lige nu, drenger og piger, den ser muligvis ud til at faktisk lykkes her. Canales er solgt til Celtic. Celtic Canales er 23,8 millioner til Celtic, drenger og piger. Det er da ikke godt. Nu er vi lige pludselig lidt rigere, end vi var før i hvert fald. Det er en ting, der er 600% sikkert. Og ikke nok med det, drenger og piger, så smutter det Ego Lines simpelthen også. Og ja, jeg skal være lidt sikker. Jeg er glad for, at beholde ham den sæson der. Man kan sige, jeg havde allerede mulighed for at sælge ham. Men i den sæson, der er han altså gået fra 9 millioner værdi til hele 16 millioner. Så vi har så fået 7 millioner ind for ham. Han smutter over til Miami. Smutter til Miami.
og joiner Messi derovre. De forstår også, at de ikke begge to spansk, men det er jo godt langt, Pia. Det betyder altså, at vores budget lige nu ligger på 41 millioner. Så nu skal der købes spillere. Så jeg tænker bare, at jeg starter fra den ene drenge og pige. Målmand Jonas Urbi købt fra Køln. Jeg vælger altså at købe spillere, der ikke er 70 rand nærmest, bare fordi vi skal have så mange spillere ind. Så derfor så bliver nødt til at fordele de her 41 millioner ud over alle placeringer. Han er 70 rand. Det er perfekt. Det er perfekt, det her drenge og pige. Jeg siger det bare ikke godt. Vi kan vinde Superligaen i år. Og drenge og pige, med det, så har vi altså fået et helt nyt forsvar. Det er det sindssygt. Vi har Johnston op på højre bakken. Skal vi se alderen på dem også her. 20 år gammel. Vi fik ham ind fra... Jeg kan faktisk ikke huske, hvor vi fik ham ind fra. Jeg tror, det var Sturm Graz måske. Nej, det var Mogala, vi fik at forstå. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor vi fik ham ind fra. Vi har i hvert fald Johnston nu. 20 år i højre vingebakke, der har et potentiale på 83-84. Vanvittige spillere. Vores to sætter bare strenger, Pia. Mogala og King. De her spillere her, I gør. Mwah. Skal det siges, King endnu en skot spiller købt i Feyenoord. Allerede 70 år gammel. 70 rated, jeg kan ikke snakke i dag. 70 rated, drenger, piger, 20 år gammel. Sindssyg spiller. Morgala her, vi købte ham fra Salzburg. 19 år gammel, 69 rated, har også igen et projekt på 82, 83, 84. Det er sindssygt, det her. Og så har vi en spiller, som nogen nok kender. Han er ikke sindssygt god, drenger, piger. Jeg skal bare lige sige, jeg har kommet til at betale ret med overpris, hvorfor jeg tror, var bedre. I hvert fald, Dorgu. Vi fik ham ind fra Lecce. Han er en spiller, som er dansker. Og han er 19 år gammel, som vi har som vores venstreback. Og jeg siger det bare ikke, det er det her, jeg mener med. Vi har 41 millioner. Hvorfor køber du bare en vanvittig spiller? Det er fordi, jeg gerne vil sprede holdet ud med en masse unge spillere, der har et godt potentiale. Så nu har vi fire midtbanespillere. Jeg siger det bare ikke, det kan faktisk godt være, jeg skal bruge lidt flere penge på det her. Jeg tænker muligvis, vi beholder Lindberg op i angrebet. Så vi skal have en ny angriber i stedet for Kamli. Og så, to nye center midts og en ny højreving og venstreving. Og det har vi altså stadigvæk 25 millioner til at gøre. Og med det, drenge og piger, så har vi også en ny midtbane. Sig det bare ikke, og jeg har aldrig gjort det her før i mit liv. Vi har nu købt en ny målmand, et helt nyt forsvar, to centerbacks, en højre bak og en venstre bak, og nu også en center midt, en center offensiv midt, en højre midt og en venstre midt. Drenge og piger, vi mangler bare en ny angriber i stedet for Kamli, og så, jeg ved ikke, måske køber jeg en ny angriber i stedet for Lindberg. Det kan godt være, men altså lige pt, der er Kamli den første skiftes ud, men altså overligt det her. Jeg har aldrig gjort det på den måde her før, drenger og piger, men det er seriøst, altså det er big brain her. Og inden vi køber en angriber, så er det altså lige vigtigt at pointere, vi har 11 millioner, jeg har allerede brugt 30 millioner. Bare på, de her 9 spillere her. Det er ret vildt. Og med det på plads, drenger og piger, så er angrebet altså også officielt done. Og det her, det er klart den bedste spiller, vi nu har i klubben. Og også klart den dyreste spiller, vi nogensinde har købt. Fordi jeg har brugt 7 millioner på et angrebet, drenger og piger. For jeg tænker på at holde Lindberg den her sæson af drenger og piger. Det her, det er... jeg har glemt hans navn. Det her, det er drenger og piger, Nathaniel Mbuku fra FC Augsburg. 7,8 millioner, og han er altså en perle. Fordi my man er 74 rated. Okay, jeg troede faktisk, at det var lidt højere. Men det er stadigvæk 74 rated. Det er ikke dårligt til at betragte, at han kun er 22 år gammel. Så med det, drenger og piger, så skal vi altså officielt indvide den sidste spiller. Kamli kommer ud på bænken her, og ind i stedet for Ramkilde kommer, Mbuku her. Det her, ikke? Det er... Jamen, det er et underhold, det her. Det her, det er et underhold. Prøv lige at se det her. Det her, drenger og piger, det var holdet, vi havde inden det her transvindue. Og det her, det er holdet, vi nu har. Det er vildt noget at tænke på, ikke? Vi gik fra, at Lindberg var den yngste spiller i startelveren, til nu at være den ældste spiller i startelveren. Vi har en målmand, der er 20 år gammel. Vi har en højreback, der er 20. Vi har en centerback, der er 20. En centerback, der er 19. 19 år på vesterbakken her. Faren Bommel her, 19 år gammel. Miley 18. Parfundi er 18. Nusa 19. Lindberg 24. Mbuku 22. Det hold her, ikke? Der er vitterligt ikke en spiller, der er over 25. Det er sindssygt. Og det er plads, drenger og piger, så tror jeg ikke, der er så meget at gøre, vi bare skal spole tiden frem. Det er vildt nok at tænke på, at der kun er to danskere i startopstillingen. I Dorkus og Vesterbakken, og Lindberg angrebet. Igen, jeg tror ikke, vi kommer til at vinde Superligaen, men jeg vil sige, top 6, det er målet. Og det kan der godt gøre. Man kan sige, at top 6 ikke lidt halvpiligt, hvis du ikke får det, efter du har brugt næsten 41 millioner. Der kan man sige, jo, men det hold her, det er ikke lavet til, at det skal give mig resultater lige nu, men hen over tiden, fordi det her hold her, det er så ungt, og der er så meget potentiale i det hold her. Så altså, vildt, alt jeg gør nu, det er bare at skue 10 sæsoner frem, og så skulle vi gerne have vundet Champions League. Det er så nemt. Alright. En spiller, der smutter her, der er Filip Djukic. Ikke fordi jeg har lyst til at skal ud, men jeg blev nødt til det, fordi han havde ingen transfermodning. Hvis ikke jeg får ham solgt, så ender jeg bare med at få en dårlig, manager rating, og så bliver jeg fyret, og det kan vi ikke have til at ske nu her. Og det er plads, drenger og piger, så er vinduet her slut i starten af anden sæson, og lad os lige kigge på vores, transferhistorik her. Det her, drenger og piger, det er alle de spillere, vi har fået ind og ud, og jeg siger det bare, altså det er synes, det er åndssvagt, men jeg siger det bare ikke godt, det er også big brain af mig, at tage en spiller fra starten uden kontrakt, der er 30 millioner værd, sælge ham næste sæson, og så bruger jeg lige penge på at købe en masse unge talenter. Jeg siger det bare godt. Hvis jeg ikke er businessman, så ved jeg ikke, hvad jeg er. Men det holder, drenger og piger, det skal bare have masser af tid til forhåbentlig at være god. Det kan godt være, at Lindberg skal ud mest af på grund af alle de spillere her, dem ved, jeg har et potentiale på minimum 82. Lindberg,
kunne ikke forestille mig, at han har potentiale højere end 71. Så derfor kan det godt være, at han skal skiftes ud. Men altså, du giver ham den sæson her. Men det bliver svært, når han står ved siden af Mbuku her. Så det bliver spændende at se, hvordan kommer til at ske. Men en ting er sikkert, det hold her skal bare have tid til at gro. Og så er det bare med at komme i gang. Og lad os håbe på, at vi kan slå Randers, tak. Og så er vi ankommet til januar måned, der er piger her i anden sæson. Og lad os bare se, hvad vi klarer i Superligaen. Okay. Igen, som jeg sagde i starten af sæsonen, det handler mest om at have et hold, der i fremtiden kan gøre det godt. Ikke lige nu og her. Men det skal jeg sige, og jeg er da lige en lille smule skuffet for, at vi ligger præcis samme sted, som vi gjorde for et år siden. Også på 8. plads. Uden alle spillere, der går nok med Canales og en anden 84-rated spiller. Det skal jeg da sige, det er ikke sindssygt godt, det er, drenger piger. Det er ikke fantastisk, drenger piger. Det er det ikke. Men altså, alle spillere er i hvert fald gået en op i rating, kan jeg se stort set. Det tror jeg faktisk, alle er. Så det er altid noget. Jeg ved ikke, hvor meget der er at gøre i det her januar-vindue, fordi vi har lige nu et budget på kun 3 millioner. Så vi kunne måske godt prøve at bytte en ny spiller ud med Lindberg, så få en spiller, der har et godt potentiale ind i stedet for ham. Eller vi kunne prøve at gøre noget helt andet her. Vi kan se, hvad der er uden kontrakter, fordi det er jo anden sæson, så men hvem ved? Der er faktisk intet herinde. Der er ikke nogen center forward til at angribe uden kontrakter, der er gode. det er lidt halvkritisk, vil jeg gerne indrømme. Altså lige nu, der prøver jeg egentlig bare at kigge efter en, der måske er sådan ret god, eller måske kan sælge sig i sæsonen og få nogle flere penge ind, altså lave det samme, som jeg gjorde med, hvad hedder det, som jeg lavede med Canales her. Men jeg kan vitterligt ikke finde nogen, der rent faktisk er sådan rigtig gode. Alright, jeg har lige kigget en masse spillere igennem, og jeg kan vitterligt ikke finde nogen, der er gode uden kontrakter. Så derfor så tror jeg faktisk, at Lindberg, han er heldig med, at han får lov til at blive nu. Det kan være næste sæson, der kommer nogle bedre uden kontrakter, men altså, Lindberg, han forbliver vores angreb nu, fordi vi har ikke råd til at bytte ham ud igen. Jeg kunne måske godt prøve at sælge ham, og så se, om vi kunne få noget for de penge, vi får ind for ham, plus dem, vi har i forvejen. Men igen, så vil jeg hellere vende den sæson, hvor vi får flere penge, og så har jeg faktisk købt en ordentlig angreb til den tid. Så derfor så tror jeg, vi kommer til at gøre det samme igen i den sæson. Vi kommer til bare at skippe januar måned og gå hen til slut. Jeg siger det bare ikke godt. Hvornår er det egentlig nogensinde, I reparerer, kan man faktisk bruge januar måned? Alright, drenger og piger. Vi er ankommet. Jeg kan se, jeg har 9 plus beskeder. Jeg håber ikke, der er nogen af dem, jeg har købt ind, der er utilfredse. Men hvem ved? Oh my god, come on. Ærligt, okay, jeg siger det bare ikke godt. Næste sæson skal blive bedre, fordi ved det hold, vi har, jeg kan tillade at lade det slide på grund af, at det er et ungt hold. Vi har lige købt en masse spillere, der er omkring 70 rating, men stadigvæk tredjepladsen i nedrykningsrunden. En placering bedre end sidste sæson. Jeg tror, vi fik 34 point sidste sæson, så vi kun klarede den 4 point bedre. Det er ret vildt, at vi klarede den dårligt igen. Igen, jeg regner stærkt med, at masser af de spillere, de kommer til at bare flyve ud af sæsonen. En Buku her, lækker at se, han bare flyver det sted. Dorgo klarer den faktisk også okay godt, han er gået 3 op rating. Det samme med Morgala, King er gået 2 op. Der er nogle spillere, der er utilfredse i, hvad hedder det, Van Bommel og King, som jeg lige skal sørge for, at de ikke er utilfredse, men altså, ordentligt set, okay. Sæson 3 år, drenge og piger, og vores hold er klar til forhåbentlig en... Altså, hvis det bliver værre end sidste sæson, så det godt være, at jeg bare giver op. Vi har 10 millioner i budgettet, drenge og piger. Jeg tror helt klart, at jeg har tænkt mig at beholde Lindberg. Bare fordi jeg godt kunne bruge ham som udskifter. Men en ny angriber i stedet for Lindberg. Dog kunne jeg gerne beholde, fordi han flyver derud af. Og han skal bare fortsætte. Han har et vanvittigt potentiale. Jeg tror, han er potentiale på 86, så det kan være sindssygt. Åh, det er så langt ud, drenge og piger. Men her er drenge og piger. Mario Stroikens købt ind fra en klub i... Jeg kan ikke huske... Jeg ved det portugis, men jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Men drenge og piger. Mario Stroikens er nu officielt den dyreste spiller, vi har. Fordi de har givet 10 millioner plus Kamli. Fordi de kunne bare ikke gå med på bare 10 millioner. Så de skulle bare lige have en anden spiller til 600.000, fordi det hjælper helt klart på det. Men Mario Stroikens, drenger og piger, er officielt inde, og han er 74 rated. Skal jeg lige sige, går lidt voldsomt, at han er... hvad hedder det, samme rating, samme alder som Mbuku. Men somehow er han 3 millioner dyrere. Det synes jeg lidt er sus. Men i hvert fald, drenger og piger, han er vores nye angriber, og det betyder altså, at vi beholder Lindberg, hvilket så er kæmpe dop, og Stroikens er vores nye angriber. Det der ikke går. Jeg siger det bare ikke op. Hvis vi ikke får top 6 nu, så bliver jeg... Men det betyder også nu, at hele vores hold er officielt et helt andet hold, end det vi startede med. Bænken er ikke, der er ikke en spiller på bænken, der ikke startede i Hvidovre. Men hele startelleveren, drenger og piger, det er bare ren og skær spiller, jeg har købt ind. Skal jeg lige sige, det føles faktisk rart nok, at jeg selv har købt den, og ikke bare fundet nogle kontakter. Men det er jo godt, drenger og piger. Skal vi lige se vores budget også? Ja, det der, det er ikke engang nok til at købe FC24, så yes. Jeg har brugt lidt mange penge på den løn til ham, så han skal bare være glad. Og der går drenger og piger, sidste team her er done. Tredje sæson er officielt skudt i gang, og jeg har ingen ord. Vi har vundet én kamp, tabt 3 og spillet 3 uafgjort. Og vores hold burde vitterligt. Altså, jeg kan godt forestille mig, at FCK kunne være bedre, FC Midtjylland. Men altså, vi skulle da bedre end Brøndby i hvert fald. Altså, hvad sker der? Vi går ind til januar måned, drenger og piger. Det er svært, hvis jeg ikke er top 6 til januar. Så ved jeg ikke, hvad jeg laver. Det her spil her, ikke godt. Det er så... Jeg har bare ikke ord. Jeg ved ikke, hvad jeg kan sige. Fordi
vitterligt. Vores hold burde være så meget bedre, end det var sidste sæson. Og vi ligger på en 10. plads. Nej, jeg ved faktisk ikke, hvad jeg kan gøre. Det hold her, det burde vitterligt være en af de bedste i Superligaen. Og vi ligger på en fucking 10. plads bag Vejle. Nej, der er spillere her, der er utilfredse, drenge og piger. Problemet er, at jeg har ikke råd til at frigive dem. Så jeg bliver faktisk nødt til at gøre noget i den her, hvad hedder det, endervindue. Og det er ikke noget, jeg har lyst til, men jeg bliver nødt til selv indvær. Fordi jeg skal bruge penge nu til at vitterligt frigive alle de spillere, der er sure. Og det værste er, det der trækker mig ned lige nu, det er egentlig mest moralen. Og det er moralen af de spillere, som der ikke får noget spilletid, som har været i Hvidovre fra starten. Nu håber jeg, at det virker, drenge og piger. Jeg har ikke lyst til at sælge Lindberg, fordi han var en god udskifter, men jeg bliver nødt til det. Markus Lindberg smutter til Etienne for 1,9 til... Ja, det er pisse det her. King, vores anfører og vores startende centerback, jeg bliver nødt til at skrive ny kontrakt med ham. Kålund vil egentlig gerne beholde, så jeg giver ham ny kontrakt. Karpenberger bliver nødt til at beholde, fordi han er vores eneste anden målmand. Det kan godt være, at jeg skulle prøve at få en uden kontrakt snart. Alle dem her, altså jeg ved ikke, de er stadig sure, selvom jeg giver dem nye kontrakter. Right, så vi skifter ham til angriber, og det skulle gerne gøre, at han står på hans rigtige position, og dermed ikke har minus skarphed. Det er så dumt, at den center forward, der står på en angrebsposition, er minus 4 skarphed. Det er jo, altså, han står jo teknisk position. Det hedder bare ikke center forward, det hedder angriber. Men det er præcis den samme position, som Mbuku står på. Men på grund af, at positionen ikke hedder i spillet center forward, så har han minus skarphed. Og jeg har lige tilføjet 3 reserver. Vi har en ny udskiftet målmand, en ny udskiftet angriber og en ny udskiftet center midt. Jeg har faktisk ikke brug for en ny udskiftet center, fordi vi har allerede 3. Men bare for at få lidt ekstra ved det dybde, fordi vi har virkelig ingen reserver. Der er stadigvæk hele bænken er sur. Jeg har endda lige fået ham herhen, og det første han er. Jeg har lige fået 3 nye spillere ind, og de er bare sure med det samme. Altså det er lidt, hvad hedder det, the name of the game her videre. Du bliver sur, så, når du spiller her. Jeg skal være lidt sige, jeg ved ikke om det her det kan noget med det gøre vel. Men jeg har ikke tilføjet nogen assistenttræner til nogle af de her positioner nu. Og jeg ved virkelig ikke, om det gør noget. Fordi jeg har virkelig lidt karrieremodes off-camp, hvor jeg ikke bruger det her. Men der spiller jeg så også selv kampen, så det kan godt være, at jeg skal bruge det her. Så derfor så tænker jeg, at jeg lige sørger for at give assistenttræner, selvom igen, det er det mest... det er det mest pointless det her, men jeg ved ikke om min simulationskamp det gør noget. Når jeg har brugt vores resterende budget på, hvad hedder det, assistenttræner, hjælpetræner. Hvis det her det ikke hjælper, så ved jeg ikke hvad jeg gør, men det kan altså jeg siger det bare godt. Hvis det her det virker, så ved jeg i hvert fald hvad jeg skal gøre til det næste par reparere kamera. Jeg skal sørge for at have det her. Og vi tabte Superpokalen langt af piger, hvilket som i det mindste var vi finale Superpokalen. Men somehow efter jeg har puttet assistenttræner på, så kiggede vi op i grøn i manager rating, og nu er vi tilbage nede på rød i farezonen. Jeg har ingen idé om, hvad fanden der sker. Vi får en 7. plads, drenge og piger. Vi klarer den markant bedre, end vi gjorde sidste sæson. Og det er kun på grund af assistenttrænerne. Så derfor så ved jeg fra fremover, hver evig eneste gang, jeg laver en reparerer hjemme, så skal jeg lige huske at sørge for at have assistenttræner. Fordi ellers så kommer det ikke til at gå særlig godt. Vi får en 7. plads, og det betyder faktisk... Men var det en playoff-kamp, vi spillede mod AGF? Nej, for fuck's sake, det var playoff. Så det vil faktisk sige, at vi spillede playoffs til Conference League. Og ikke Superpokalfinalen. Okay, men det betyder, at vi ikke får europæisk næste sæson, hvilket er selvfølgelig lidt ærgerligt, men altså, hey, i det meste, næste sæson, der er jeg næsten 100% sikker på, at vi får top 6. Og så har vi Miley her, som der har indgivet en transferanmodning. Okay, fuck mig. Det gør Miley smutter til Feyenoord, og det betyder, at vi skal købe en ny center med. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt, fordi jeg har ikke lyst til, at det skal ske det der. Her går drenge og piger, 4. sæson i gang. Vi har stadigvæk vores job, hvilket som er... kæmpe job. Vores klub sidder nede, drenge og piger, og jeg skal være lidt sig, og jeg har store forhåbninger til den sæson. Vi har vores første 4 straight spiller i Mbuku, og vi har altså snart forhåbentlig også nogle flere, hvad hedder det, Inusa og Pafundi, som der bare flyver afsted. Så det er lækkert at se. Jeg håber lidt, når den her sæson er slut, så har vi et fuldt minimum 75 rated hold, hvilket så vil sige, at alle spillere er guldrated. Det gik rigtig mængde, det her, drenge og piger. Vi har 8 millioner af budgettet efter at have sluttet på en 7. plads i sæson. Forrige sæson, der havde vi ikke engang playoffs, og der endte vi på en 9. plads, eller en 8. plads, og der havde vi 10 millioner. Så det gik helt mængde med det her budget her, men altså, det er hvad det er. Det er stadig penge nok. Planen er, at alle spillere, der ikke er glade, og bare tilfreds, de skal have en ny kontrakt. Fordi det her, det må kunne lade, altså det skal være problemet der. Drenge og piger, jeg har muligvis lige lavet en masterclass performance her. Vores nye center med, drenge og piger, Caden Clark. Jeg så hans, hvad hedder det, hans stats. Og jeg tænkte, det er ret god stats. Han er 74 rated. Kom nu. Og det fede er, vi har ikke brugt en krone på ham. Så derfor, drenge og piger, så har vi stadigvæk 10 millioner til overs lige pt. Og vi har nu vores nye midtbanespillere. Så derfor... så er jeg faktisk ikke så sur, at vi mistede, hvad hedder det, Miley længere. Det betyder altså, at Clark og Pafundi nu kommer op her. Det betyder så også, at vi har 2 offensive mids, og ikke rigtig nogen, der står hernede i den defensive mid. Men prøv at høre.
Det er lige mig. Det er ikke sådan, drenge og piger. Det er bare, at alle de spillere her, de bare får lov til at gro. Og så kører vi. Og jeg tænker, vi skal bare bruge 4 millioner på, hvad hedder det, købe et godt akademi. Fordi hvis det skulle komme en eller anden vanvittig, så ville det være lækkert. Men altså, på her. Det vigtigste er bare, at jeg gør det her, sådan, så jeg ikke bliver fyret. Og så er vi officielt i rød igen. Okay, nice. Tak, I. Jeg har lige tilføjet et akademi. Og så skal jeg til at fyres. Og der vi går, drenge og piger. Det lader altså til, at vinduet her i, er det 4. eller 5. sæson? Start af 4. sæson, drenge og piger. Vinduet er slut, og jeg skal være lidt sikker. Det er faktisk, vi har forventet tingene, fordi vi har nu en rigtig god managering, hvilket så betyder, at jeg ikke er i nærheden at blive fyret, hvilket så bliver lækkert. Og det er altså på grund af, at jeg sørger for at have et akademi kørende, selvfølgelig off-cam. Jeg skal nok lade være at vise det, fordi det er kedeligt. Så det behøver I ikke at tænke over, men altså, jeg siger det bare, at gøre med en god, managerating. Vi har en tilfreds morale. Det kunne selvfølgelig godt være lidt mere glad. Alle har plus skarphed, så jeg håber selvfølgelig, at vi kommer til at flyve ud af. Så lad os bare se, hvordan vi kommer til at klare det. Vi skal ind til januar måned og krydser fingre for, hvis jeg ikke er top 6, så giver jeg op. Alright, der kan pibe, vi er ankommet til januar måned her i 2027, og lad os se, hvordan vi klarer den. Okay, vi ligger i top 3. Det er rart at se, at vi rent faktisk endelig ligger i top 6 på noget tidspunkt overhovedet. Jeg siger det bare godt, vi vil helst gerne vinde Superligaen med det hold, vi har. Men altså stadigvæk top 3, og vi har en god manager rating. Jeg er bare glad for, at det ikke går, som det plejer. Og vores holdmoral, drenge og piger, den er faktisk glad, hvilket så er kæmpe dop. Hvis vi kigger her på holdet, drenge og piger, så kan vi altså se, at Dorko er endelig blevet 75-rated, hvilket så vil sige, at hele holdet nu er minimum 75-rated, og dermed guld-rated. Det er kæmpe. Og det, jeg sætter rart, det er, at hele holdet følges ad. Man har selvfølgelig godt nok lige en Mbuku her, der bare er den eneste spiller, der er 80 rated. Han er 82 allerede. Men altså, forhåbentlig, så kan vi snart begynde at kigge fremad mod, alle spillere bliver 80 rated. Men altså, det er lækkert at se, det her hold langsomt, men sikkert gro. Og forhåbentlig, så har vi snart Champions League, hvis selvfølgelig vi kan vinde sæsonen. Nå, vi kommer ikke til at få nogen tilbud på nogle spillere, fordi jeg ville have blokeret bud for alle. På grund af, at jeg ikke har lyst til at sælge nogle spillere. Så I kender rutinen, drenge og piger. Vi skipper januar måned. Ja. Yeah. Alright, drenge og piger. Endelig har vi haft en sæson med medvind. Og det har vitterlig også været lang tid i optræk. Fordi i 3 sæsoner, hvor det bare har været op ad bakke. Men nu ser det endelig ud til at gå vores retning. Drenge og piger, vi har en masse beskeder her. Som jeg egentlig er lidt ligeglad med, så dem tjekker vi ikke. Hvis vi kigger, drenge og piger, så kan vi så se, at vi har vundet Superligaen. Ja tak. Og som havde, så er det altså Randers og Brøndby, der ligger nummer 2 og 3. FCK Midtjylland ligger helt nede på den 4. og 5. plads. Okay, altså jeg tager det. Vi vinder Superligaen. Hold da kæft. Okay. Mbuku 84 spillet. My man. Vi har Befunde, der 80. Vi har Nuse, der 80. Vi har forhåbentlig... Vi har også Urbik, der 81. Altså, det er sindssygt det her. Forhåbentlig næste sæson, så har vi også, alle vores 4, forspil. Bro, vi har startet et fuldt minimum 80-spillet hold. Det kan være, det sker næste sæson allerede. Det er fuldstændig sindssygt. Jeg siger det bare ikke om. Vi kommer til at være i Champions League næste sæson, forhåbentlig. Måske vi faktisk kan lave et run i, Champions League. Det vil være fuldstændig sindssygt. Igen, vi har ikke nogen skadede spillere eller nogen røde kort, og jeg er sådan lidt overrasket, at vi ikke har haft en skadede spiller, for jeg har ikke fået en besked om en eneste skade endnu. Så jeg håber lidt, at måske, at... altså, det er en bug, men det er en af de gode bugs, for en gang skyld, det her. Vi har faktisk topscoren, og det er igen, jeg ved ikke hvorfor, men Van Bommel, han er venstre ving, han er ikke engang en af angriberne. Han er stadigvæk topscorer. Jeg ved ikke, hvorfor han scorer alle målene for os, men altså, det er fint. Han laver kun en assist, hvilket er lidt mærkeligt, at han laver flest mål som venstre ving, og Mbuku og Strøjken, som er vores store angriber, laver flere assist. Det giver ikke helt mening, men altså, prøv at høre, Van Bommel, en eller anden skal score målene, og jeg tager det. Og det er også bare lækkert at se, hvor Randen er glad, hvor mange herinde er glade. Det er vildt kun 4 spillere, der er bare tilfredse. Resten er glade. Vi har endda en del spillere, der faktisk er meget glade. Bro, vi har vendt tingene 180. Hold kæft, hvor det godt. Det er faktisk det, jeg kan tænke på. Det her, det er første gang i FC 24, at jeg overhovedet spiller Champions League. Men det holder drenge og piger, det er vanvittigt. Vi har et budget på 16 millioner, så jeg ved faktisk ikke, om jeg kommer til at købe noget som sådan. Men en ting er i hvert fald sikkert. Jo, ved du hvad? Jeg tror faktisk, jeg kommer til at gøre noget her. Jeg tror, jeg kommer til at sælge Caden Clark, og så bruge de penge, vi får ind for ham. Han er 30 millioner værd. Og plus de 7 millioner, vi allerede har i forvejen, bruge de 30 millioner på at købe en ny center, midt, i stedet for Kane Clark. Og jeg mener center midt og ikke offensiv midt, bare fordi, jeg ved ikke, hvor godt det er at have 2 center offensiv midt, når vi skal spille. Men altså, jeg tænker muligvis selv Kane Clark, og så købe en ny center midt. Og så er Caden Clark simpelthen solgt, og jeg fik et bud for både Celtic og Ajax, men han smuglede altså til Celtic for 16,5. Hvilket så også vil sige, at vi får profit ind for ham for 16,5, for som man nok husker, han var en uden kontraktspiller. Men det var plads, drenge og piger, så har vi altså lige PC-budget på 27 millioner, som jeg kommer til at bruge alle sammen på en ny center midt. Right. Jeg vil gerne være den første indrømme, at jeg fortryder måske lidt, at jeg solgte Caden Clark. Vi får godt nok Mateo Kovacic ind, men Jeg skulle bare beholde pengene. Vi får Mateo Kovacic, og han er 32 år gammel. Han er 81 rated, så han er bedre, men han er godt 82 rated. Han er meget ældre. Men altså, ja, det kan godt være, at det her det kommer til at give det der skub i Champions League. Men altså...
Jeg ved sgu ikke helt. Men hey, han ser godt ud derinde på center midt position. Han er 5 ratings bedre end Caden Clark, men stadig 33 år gammel, så det er ikke sindssygt godt. Ja, jeg håber lidt, at han kommer til at hjælpe os rigtig meget den sæson her. Muligvis få os til at gå langt i Champions League, men altså... Jeg er sgu lidt skuffet af mig selv. Det må jeg sige. Jeg skulle ikke have solgt Caden Clark. Det burde jeg efterhånden have vist, efter at have lavet, hvad, næsten 100 reparerkameraer, som skulle man tro. Og med det, der engang piger, så er vinduet slut her i starten af 5. sæson. Jeg skal være lidt sikker. Det er vildt at tænke på, at hele det hold, vi ser på skærmen lige der, det er alt sammen bygget op på en spiller, vi solgte til, hvad, 29 millioner i starten af sæsonen, plus en anden spiller, vi solgte til 14 millioner, til bare at købe en masse unge spillere, som nu har givet et hold, som har en værdi på, jeg vil nok skyde på, måske 200 millioner. Det er sindssygt. Vi har i hvert fald fået omsat en masse unge spillere til noget sindssygt, fordi vi har en Mbuku, der er 85 rated, Strøgens 1, men det er sindssygt. Vi er i gruppen AC Milan, Galatasaray og Borussia Dortmund. Okay. Det er faktisk en ret svær gruppe. Men i hvert fald, lad os komme ind til januar måned. Lad os finde ud af, om vi går videre i Champions League, eller vi rører ud til Europa League, eller ingen af delene, og bare får en fjerdeplads. Okay. Ja, vi var ikke i nærheden af at komme ud, men vi var lige præcis et point fra at gå i Europa League. Men hey, to be honest, det er fint. Hvis ikke jeg er med i, hvad hedder Champions League, nok at kampe, så er det ligegyldigt. Vi får tæsk. Vi fik 3 point. Det er ikke som altid noget, men ja, det var ikke det, jeg havde. Ja, det vidste jeg ikke, hvad der skete. Ja. Det eneste, jeg bruger i januar måned nu, det er bare til at sådan tjekke, hvordan det går. Og det går som regel ikke sindssygt godt. Men hey, vi vinder stadig Superligaen. Alright, Superligaen sæsonen, drenge og piger. Og vi er faktisk... vores managering er gået i gul igen, hvilket så betyder, at vi ikke er fantastisk populære lige pt. Yep, vi vandt Superligaen igen. Ikke komfortabelt, men vi vandt den. Og det er det, der tæller. Det er det, vores hold, drenge og piger. Jeg skal ærligt sige godt, det er sgu lækkert. King er nu officielt stået stille. Ja, Mogala står også lidt stille, men igen, King er den første, jeg skal ud sammen med Kovacic. Bro, Kovacic er gået ned med 4. Okay, han er gået ned med 3, men stadig ikke. Hvorfor købte jeg Kovacic? Han er virkelig ikke i nærheden af at være samme værdi som Caden Clark. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har lavet et så dumt move i Reverkæmod at sælge Caden Clark for Kovacic. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det, men jeg er bare ikke bedre vidende. Men ja, vi er i Champions League igen næste sæson. Vi har et bedre hold, og igen, altså det kører fint. Og der er piger, vi er ankommet til, hvad hedder det, start af sæson 6 her, og vi har et budget på 31 millioner. Jamen, planen er klar, drenge og piger. Selv Kovacic som noget af det første overhovedet. Han er, hvad er han værd? 12 millioner. Det er nu tredje gang, at live-forhandlinger om Kovacic, det er gået brudt sammen. Der er seriøst no way, jeg ikke kan få solgt Kovacic. Nej, jeg kan ikke få solgt Kovacic. Jeg kommer ikke til at få solgt Kovacic. Live-forhandlinger brudt sammen. Live-forhandlinger brudt sammen. De har stadig ikke fikset det her. Oh. Jeg tror, det er bedst, hvis I bare lader med at snakke om hele den transfer-ting med Clark og Kovacic og... ja, igen, det skete ikke. Det er noget, I tror, det skete, men det skete faktisk ikke. Og med det plads, Drenge og Piger, så er vinduet altså slut her i starten af 6. sæson. En ting er for sikkert, Drenge og Piger, Clark, jeg håber, han kommer til at gøre det godt i den sæson her, men jeg skal altså sige, at jeg er ikke 100% sikker på det. King kunne godt skiftes ud og starte måske, men resten af holdet fortsætter bare. Vi har snart 90 rated spillere, hvilket som er lækkert at se. Strykens klarer også godt. Det samme for en Bommel, Parfumvin, Nusa, Dorku. Han er sindssyg. Vi startede vildt med ham i 65. Nu er han startet gået 20 op, hvad hedder det, siden da. Og vores Champions League-gruppe, Drenge og Piger, består af Anderlecht, hvilket som vi godt burde kunne slå. Så har vi samtidig også Bayer Leverkusen og Sevilla. Så jeg skal faktisk være lidt sikker. Det er en meget nemmere gruppe i den her sæson, end det var sidste sæson. Så jeg håber og tror, at vi rent faktisk godt kan gå ud af gruppen. Men nu får vi se. Alright, Drenge og Piger, vi er ankommet til januar måned. Og jeg er faktisk spændt, fordi jeg har ikke engang kigget på, hvordan det er gået. Det kunne vildt være, at vi ligger sidst i gruppen, men det kan også være, at vi vildt lidt har slået gruppen. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke set det. Vi starter med at kigge over i klammen Superligaen, drenge og piger. Surprise, surprise. Vi fører Superligaen. Bup, bup, easy. Easy. Champions League, drenge og piger. Vi... What? Vi har ikke tabt en kamp. Vi har vildt spillet én kamp uafgjort, så vandt vi 5. Vi har fuldstændig gennemtæsket gruppen. Og hvis I ikke kender... Altså, vi kender EA. For some reason, i alle FIFA FC-spil, Leverkusen er altid OP efter et par sæsoner. Det giver ikke mening, men Leverkusen plejer altid at bange. Så derfor, vi har fået en førsteplads. Det er sindssygt. Det er Drenge og Piger, det er holdet. Vi har stadig ikke en 90-rated spiller endnu, men vi har en Mbuku, der er rigtig tæt på. Samtidig Caden Clark, der er blevet 79. Jeg skal være lidt sikker. Det er så lidt, det er så lidt halvækket. Jeg kunne egentlig bare lade være med at købe Kovacic og så beholde Clark sidste sæson. Og så havde vi haft mange flere penge til at købe en, der er bedre. Men prøv, nu er han her, og det er, hvad det er. Vi har en masse spillere, der er 81, 80, 82 spillere. Altså, det er sindssygt. Vi har også 85-rated, hvad hedder det, Urbik, 85-rated Johnston og Nusa. Det er vanvittigt, det hold her. Det skulle muligvis gerne kunne vinde Champions League. Og vores første kamp, der er, det bliver mod Atletico Madrid.
Okay, lad os komme til opsigtsvælen, drenge og piger. Lad os komme til opsigtsvælen. Men her går drenge og piger. Det er lang tid siden, at jeg har gjort det her. Men det er blevet tid, drenge og piger. Kamp i mod Atletico Madrid. Og skal vi se deres hold her? Gabriel Jesus og Lautaro Martinez op foran. Og så er det altså Kevin De Bruyne, som er deres offensiv midt. Okay, det er klamt. Det er rigtig, rigtig klamt. En anden ting er, drenge og piger, vi har lille bitte problemer med udenheden til Clark, hvilket som ikke er lækkert. Resten af holdet har okay udenhed. Vi husker i hvert fald kampen, drenge og piger. Jeg håber ikke, det gør det store. Vi tager 1-1. Okay, det er fint. 1-1, det er fint, drenge. Nej, returopgøret, drenge og piger. Jeg tror desværre... Clark. Det er altid Clark, der har problemer med udenhed, åbenbart. Jeg ved ikke hvorfor, men det har han bare. Han kan ikke følge med de andre. Vi husker, at kampen her, drenge og piger. Kan vi tage en sejr? Please, please, please. 4-2. Wow, bro. Hvad sker der lige for, at vi fuldstændig smadrer dem på returopgøret? Okay. Altså, jeg tager det, men altså, jeg troede vildt, det var tættere, men 4-2 på returopgøret. Okay, hvis vi kan stå lidt på drivet, så tror jeg faktisk, vi kan vinde hele lortet. Vi skal møde Juventus i kvartfinalen. Okay. Hvis vi kan stå lidt på drivet, så skulle vi også kunne stå Juventus. God fucking dammit. Der tabte vi. Vi har lige mistet Van Bommel på, på skade. Samtidig så har vi udgangsproblemer til hele holdet. Og lad mig kigge på dem. De har selvfølgelig ikke nogen udgangsproblemer. Det er fordi vi er de eneste hold, der spiller kampe i weekenden, åbenbart. Jeg ved ikke hvorfor. Juventus spiller kun Champions League, så derfor har de altid grøn udgangsproblemer. Men vi er ved at dø, fordi vi har Superliga-kamp. Vi husker kampen. Vi har tabt. Det er bare bullshit, det der. Bro, vi har en skade fra en bommel. Hele holdet er næsten ved at dø, undtagen keeperen, fordi målmænd, de bruger ikke udåndhed som sådan i en kamp. Hvordan i alverden kan det være, at vi slog Juventus? Jeg tror, at gøre drenge og piger, og vi har samme problem. Men altså, til hverandre, jeg ved ikke, om det gør noget, at vi har det her problem her, for jeg tror måske bare, at I har valgt at sige, at I skal vinde. Og igen, Juventus har fuld udåndhed, fordi de åbenbart ikke spiller kampe midt ugen, eller i weekenden. Jeg ved ikke hvorfor, de spiller bare ikke CA, de spiller kun Champions League og bare klar hele tiden. Så derfor så er det sådan lidt, det er lidt unfair, fordi hvordan skal jeg vinde det her? Men altså, hvis EA, de er heldige, søde. Oh my fucking god, mand. Det giver jo ikke mening, det her. Bro, vores hold er vildeligt ved at dø. Jeg tror vildeligt, hvis vi... Altså, vi havde Kevin Clark, der vildeligt er på randen til at dø. Hvis han bare spillede 5 minutter den kamp der, så havde han faldet om. Vi vinder stadigvæk. Det giver ikke mening. Jeg mener, Kevin Clark har vildeligt ikke noget hundrede tilbage. Han er vildeligt bare død. Vi skal spille mod Napoli i, semifinalen, og jeg sørger for et kamp her mod Nordsjælland, der spiller med B-holdet, bare for ikke at have det der udhedsproblemer, fordi jeg ved ikke, om vi lige har slået Juventus, men altså, det skal ikke ske igen i hvert fald, det der med udhedsproblemerne. Men det kræver lige, at vi slår Napoli første gang af piger, og det her, det er deres hold. Wow. Osimhen op i angrebet, vi ved, han er vanvittig, så har de jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Kvartashekli. Kvartashekli, jeg ved ikke, hvad han hedder, men han er god, det er det, jeg siger. Kudos op på højre vinge, interessant spiller. Vi lader ikke tænke på, at han var i Nordsjælland en gang, det er han i hvert fald ikke længere, nu er han i Napoli. Goretzka, Calhanoglu, Todibo, Simakan, ja, det er et ret godt hold, det her. Har vi nogle problemer med udenheden, drenge og piger? Det har vi stadigvæk. Ja, selvom jeg har spillet B-holdet imod, Nordsjælland, så har vi stadig problemer. Dog, Van Bommel er næsten tilbage, han er faktisk tilbage, og vi taber 1-0. Okay. Deres hold har fuld udenhed. Vores hold kan ikke spille fodbold. Det kan ikke lade sig gøre. Det kan ikke lade sig gøre, der drenge og piger. Vi har tabt. Det giver ikke mening, det her, men jeg tager det. What the fuck sker der? Bro, vi er vitterligt døde. Vi har ikke noget energi tilbage. Og selv min positiv tror ikke på det. Så der kan pige ikke nok med, at der er en bug med, at modstanderen ikke mister udenhed. Så er der også en bug med, at vi kun vinder kampe. Uanset hvor dårlig vores udenhed er. Altså, prøv lige at se det der. Jeg har aldrig set et syn som det der. Men der kan pige, 6. sæson, vi er i finalen, og vi skal så spille imod Marseille. Holy shit, jeg tror lige nu, vi skal spille imod Marseille i finalen. Så det bliver en velkommen forandring. Hvad der er næsten endnu større, drenge og piger, det er, at vi for en gang skyld vinder Sydbank-pokalen. Kom nu. Jeg sværger, Nordsjælland har været i finalen alle gangene, og de har tabt alle gangene. Og selvfølgelig, drenge og piger, vinder også, Superliga. Hvilket så vil sige, at vi har faktisk mulighed her for at lave den vaskeægte treble. Vi har et fuldudviklet første hold, hvilket som er lækkert at se, men det er også på grund af, at der er en lang pause mellem vores sidste Superliga-kamp og Champions League-finalen. Så den her gang, så er vi faktisk klar. Men her går, drenge og piger, det er blevet tid til finalen af Champions League i 6. sæson. Det bliver på San Siro-stadion, og det bliver imod Marseille. Lad os lige se deres hold her. Det er faktisk et lidt interessant hold, de har taget hele vejen til finalen. Jeg ved ikke hvordan, men de som har gået hele vejen til finalen med det hold her. De har nogle gode spillere i Jacob Ramsey på venstre vinge. De har Broby op i angrebet og Guardiola. Og så har de spillere, som jeg ikke kender. Så interessant. Jeg kender selvfølgelig godt Castillo i målet også, men
igen. Det er et hold, som nok ikke tænker, at der går helt vejen til finalen, men her er de. Vi har kun 91 rated spillere i Mbuku op i angrebet, men så har vi altså 86 rated Urbik, vi har 85 rated Johnson sammen med Nusa, 86 rated op på højre vingen, som altså har et vanvittigt partnerskab med Pafundi og Van Brommel. Det skal være at sige, at midtbanen ser lidt forkert ud med 3 86 rated spillere og så 1 79 rated. Men altså sådan er det. Jeg tænker lige, at bare for en god undskyld, så skifter vi selvfølgelig til vores røde hjemmebane, tror jeg. Det kan godt være, at de blokser der, de ser hæslige ud, men sådan er det. Men tak, piger. Der er ikke så meget at sige. Lad os bare komme i gang med finalen, og lad os se, om vi kan vinde Champions League med videre i den første reparer karrieremode i FC 24. Eller, vi har selvfølgelig lavet Vejle, men det tæller klart nok. Nå, vi ved jo alle sammen godt, at EA de har valgt at fjerne, hvad hedder det, den der intro der. Så derfor, i stedet for, så får vi den her. Jeg plejer altid at reparere kameraet her, det der, hvor vi ser spillerne gå ud, line up, og vi har en cool cinematic intro. Men I ved jo godt, at det her er fjernet, så derfor, så er der ikke nogen af dem. I stedet for, så går bare direkte i gang med kampen, og ja. Så jeg vil godt angre, piger. Hvidovre IF imod Marseille af Champions League-finalen. Det her, det er det sidste hold, vi mangler af Superliga-holdene at vinde en Champions League med. Fordi ja, det kan godt være, at vi ikke vandt Champions League med Vejle i den livestream, vi lavede tidligere i FC 24. Men jeg lavede en livestream med dem tilbage i FIFA 21. Eller nej, det var FIFA 22, tror jeg faktisk, hvor det var, vi vandt med dem. Så derfor, så har jeg lavet med alle holdene. Og vundet med alle holdene. Jeg tror faktisk, jeg tror også, at jeg har vundet med Randers FC. Jeg lavede en stream med dem, men jeg tror, vi vandt den. Så det kan godt være, at jeg skal til at lave en Randers FC. Hvad hedder det, Rebbe, jeg kommer snart. Så er vi i gang. Broby scorer efter 6 minutter spillet, og skal jeg sige, det kan godt være, at jeg ikke kender særlig mange af de spillere, men det er jo sådan set også ligegyldigt, for jeg kender stort set ikke nogen af vores spillere, de er alle sammen vanvittige, så det er lidt ligegyldigt, men altså det har godt angrebet. Pierre Brian Broby gør det simpelthen til 1-0 efter 7 minutter, og det er lidt der pæs, kan man sige. Here we go. God bare led til Dorku. Sådan tilbage i banen ind til Mbuku. Åh, oh, Mbuku. Lige vil han gøre det. Lige vil han gøre det. Okay. Go, Pafundi. Sætter den hele vejen ned til Mbuku. Og der går der engang, piger. Mbuku bliver ikke dækket op, åbenbart af Josu Guardiol. Og han kan bare tabe den direkte forbi målmanden. Og there we go. 1-1. Jeg skal bare lige sige, efter de scorede til 1-0, så synes jeg også, vi har været ret aktive. Og there we go. Vanvittigt indlæg. Guardiol holder overhovedet ikke styr på Mbuku. Og målmanden kunne også bare hoppe til højre, så bare lagt sig på stedet. Men prøv at høre, jeg tager det. Et mål, og there we go. Vi er tilbage. Shit. Oh my god. Redning for Urbi. Kan vi lige få styr på den bold? Det kan vi. Okay, sindssygt. Ingen grund til panik i hvert fald. Lige ved vi gør til 2-0. Mbuku, han vil have sit andet mål her. Jeg siger det bare godt. Han har stjålet showet lidt her, Mbuku. Det er altid ham, vi finder ind til at skyde med, men altså, det der, det er ikke... Ikke gønt, det er det ikke. Godt, Johnston. Ind til Mbuku. Over til Clark, og drenger, piger, there we go. Vi bringer den tilbage, to. Jeg skal være det at sige, Marseille har ikke haft en fod til jorden lige siden, hvad hedder det, de har bragt selv foran. Vi har bare fuldstændig kørt dem over lige siden, og nu har vi bragt det selv foran. Vi har vendt skuden 180 grader, og det bliver Caden Clark, der gør det. Jeg siger det bare godt. Det er ikke sikkert, det havde sket det der, hvis jeg stadigvæk ikke har haft Mateo Kovacic som center med. Man kan selvfølgelig sige, jeg havde nok ikke haft Kovacic, hvis jeg ikke havde fået Caden Clark, så nok haft en anden. Men stadigvæk godt at se Caden Clark, han kommer tilbage med Redemption, og there we go. 2-1. Here we go. Mbuku, der er fart i ham. Kan han komme forbi forspilleren? Det kan han ikke. Vi nærmer os halvdelen her. Marseille vil gerne lige prøve at lave et angreb, inden de der bliver fløjtet, og det når de ikke. Men det er jo godt, at Pierre Haller 2-1. Gør det, siger Marco tilfreds. Men det er så selv stadigvæk kun et målsføring, så derfor så kan man aldrig være helt sikker. Kan ikke slappe af nu i hvert fald. Vi skal have et mål til 3-1. Det er eneste, der er sikkert. Og anden halvleg. Lad os se, om vi kan finde målet. Okay. Nu skal jeg lige tage mig sammen der. Heldigvis så er det ret dårligt skud fra Marseille-spilleren. Skyder den lige på Urbi derinde, men altså... Please, gå væk. Tak. Oh my god. Okay, Marseille, de har vågnet op her i anden halvleg. To chancer her. Heldigvis nogen, som Urbi ikke har alt for mange problemer med. Men altså, hvis de får et rigtigt skud, så kan det godt blive 2-2 lige pludselig. Og det kan være, det kommer her, hvis ikke jeg står bedre ind i forsvaret. Og der er ikke straffe. Thank god for det, men igen, hvis I bare bliver ved med at skyde lige på målmanden, så bliver det ikke noget problem. Her går masser af plads igennem her til Strykens, som ikke rigtig har været nogen steder hele kampen. Så snart får bolden, så misser han igen. Det er lidt noget lort. Alright, vi tager lige, hvad hedder det, Clark ud, fordi at my man har gjort sit arbejde. Han er ved at være død. Jeg ved ikke hvorfor, men Kane Clark har bare intet urenhed. Så Kovacic kom ind i stedet for. Han er 77 rated. Han er derated meget, men han er begyndt at stoppe med at derate, hvilket som er lækkert.
Så lad os se, om han ikke kan gå ind og gøre noget for os i anden halvleg. Men her går Mbuku over til King. Skud udefra. Det bliver desperat efter det 3-1 mål der. Men altså, det skal også være lidt sikker. Mercedes, med så meget de presser, så er det også forståeligt. Okay. Takefusa Kubo. Lige ved at lave et varmt... altså, det er deres bedre forsøg, fordi... så snart de har skudt lige på målet, så skyder de lige på keeper. Men når de har en meget mærkelig position der, en meget mærkelig vinkel, så kan de simpelthen finde ud af at ramme op i hjørnet. Men lige før Kubo, han gør det der, men heldigvis så sidder den i siden. Jeg skal være lige sige et halvt sekund, at der troede jeg faktisk, at den går ind. Nej, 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 nej. Come on. Hvorfor er det altid... I 86, eller 87, eller 88 nu. Det er altid til allersidst, jeg smider lortet. For helvede. Bro, i første halvleg, jeg var så meget bedre end dem. Anden halvleg, jeg ved ikke hvorfor. De har bare vendt det. Jeg troede vildt inden kampen, det skulle være sådan en, hvor det var en walkover-kamp, måske en 4-0 sejr. Men nej, Marseille, de er ikke dumme. Men altså, Takefusa Kubo, efter han er kommet ind, så er han blevet varm. Hvorfor er der en tysk stadionspeaker på et italiensk stadion, så at sige, her i går, kan vi gøre noget her? Bum! Ja! Nej! Lige på Castils. Det kan du ikke mene. Det kan du ikke mene. Det kan du ikke mene. Ikke nok med det inden for de sidste 6-7 minutter, så scorer de til 2-2. Men så får vi eddermame også i den aller sidste chance, hvor vi kan bare sætte den ind. Så skyder lige i snotten på målmanden. Åh, selvfølgelig skal vi overtid. Selvfølgelig skal vi overtid. Godt lavet Kovacic. Det er varmt det der. Op til Strøjken, som igen har haft en forfærdelig kamp. Okay, de får bare et hjørnespark, selvom vi har spillet et minut allerede for meget. Det giver ikke rigtig mening, men sure. Giv dem hjørnesparket, hvis I scorer på den nu, så er det rigt. Der fløjter han. Super. Alright, første kvarter, hvor de to er gået, og jeg kan ikke se mig selv score lige pt. Strykens! Laver det kæmpeste mål i en Champions League final set. Men der er jo langt op her. Vi gør det. Holy Moses. Ud af det blå, så laver de en kæmpe forårsfejl. Står bare stille med bolden nede i deres eget felt. Det skal man ikke gøre, når jeg står lige ved siden af. Strøjkens, som har haft en forfærdelig kamp, laver et lortemål. Han clear den ikke. Og jeg kommer ind med Strøjkens, laver en stående takling. Og så skyder den bare ind. Holy shit. Men sådan som Marseille har spillet her imod sidste, så synes jeg næsten, det er lige før, det er dem, der har fortjent at vinde. Men altså, prøv at høre. Det er pisse ligegyldigt. Strøjkens gør det. 5 minutter tilbage. Kom så. Nu skal vi ikke. Godt. Sådan der. Sidste minut. Skal vi lige gøre det. Prikken over i. Sender en buk. Det kunne have været fedt, men det gør vi ikke. Sidste minut, drenge og piger. Jeg ved ikke, hvorfor det er, når jeg får bold, jeg ikke bare beholder den eller losser den helvedes til. Men der går, drenge og piger. Marseille har ikke tid til at lære angreb mere. Og vi gør det. Vi vinder Champions League med Hvidovre. Og dermed har vi completed det. Vi har nu lavet en revirkamp med alle holdene. Og Hvidovre er nu med i den liste. Vi vandt Champions League, drenge og piger. Og there we go. Champions League vinder 20-28. Det bliver simpelthen Hvidovre. Og det gør det også i virkeligheden. Mark my words. Og der har vi det, drenge og piger. Jeg har optaget i 3 timer og 33 minutter, og det skete endelig. Mestre i UEFA Champions League, Hvidovre IF. Jeg skal være lidt sikker, det kan godt være, at I rykker ned i virkeligheden i Hvidovre, men det kan godt være, at det er det eneste FC, I nogensinde kommer til at med i. Men altså, prøv at høre. Bedre sent end aldrig. Og der vi går. Champions League-mestre, Hvidovre IF. Vi gjorde det. Kom nu. Og med det plads, drenge og piger, så tænker jeg også, at det her, vi afslutte den her video, det var noget af et afsnit, jeg skal sige. Jeg har ikke lige nogen idé om, hvor lang tid den her video den varede, men indtil videre, så jeg kan sige, 3 timer 30 minutter, så er den optaget. Og jeg er godt død, fordi jeg har ikke holdt den. Jeg har ikke engang rejst mig op for stolen nu i de 3 timer 30 minutter, så det glæder mig til rigtig meget. Men drenge og piger, det var alt for den her episode. Hvis I godt kan lide den, meget gerne smide like, subscribe, hvis I er nye. Skriv gerne i kommentar, for hvem I synes, jeg skal reparere næste gang. Jeg tænker, vi bringer muligvis tilbage den kommentar, flest likes, bliver det holdt reparere næste gang. Måske, man ved. En ting er sikkert. Smid like, subscribe, og så ses næste video. Peace.